Hej, velkommen til endnu en Rasmus Bacher videoblog. Den her gang skal det handle lidt om, hvordan vi håndterer pres og forventninger fra omverdenen. Og det skal handle lidt om at forstå, hvad der i virkeligheden sker. Det er lidt en trøste videoblog, den her. Fordi hele konklusionen på det her, det er, at på den her videoblog, det er, at når andre er skuffet efter vores resultat, efter vores rit, som vi måske heller ikke selv er tilfredse med, så husk på den her lille ting i langt de største tilfælde. Det er, at når du kommer ud og oplever, at nogen er skuffet over dig, så er det ikke dig, de er skuffet over. Det er ikke dit resultat, de er skuffet over som sådan. Det, de er skuffet for, det er dig. De er skuffet for dig, de er skuffet med dig. Og der er altså en forskel over at være skuffet over dig, eller at være skuffet for dig og med dig. Fordi skuffet for dig og skuffet med dig betyder i virkeligheden support, kærlighed, tryghed, vi hjælper dig. Men det er svært at skille de to ting ad, fordi kropssproget for skuffet er ens, uanset om man er skuffet over dig, eller man er skuffet med dig. Og det vil sige, når man kommer ud selv, og nerverne sidder lidt ude på tøjet, følelserne sidder lidt ude på tøjet over et dårligt resultat, og man ser andre også er skuffet, så tænker man, det er mig, og det gør altså lidt mere ondt. Det gør specielt ondt for de unge rytter, som ikke helt kan skille det her ad, men det kan stadigvæk også gøre sig gældende for ældre rytter, har jeg lagt mærke til så sent som i dag, og derfor har jeg også taget den her videoblog op. Fordi folk er ikke skuffet over dig, de er skuffet for dig og med dig i langt de største tilfælde. Og det vil sige, at det her det er både et budskab til rytteren, som man lærer at håndtere oplevelsen efter et dårligt resultat på en anderledes og forhåbentlig mere konstruktiv måde, måske også direkte positiv, men det er også et budskab til jer, der supporterer jeres ryttere, uanset om du er hestepasser, om du er kæreste, kone, mand, eller om du er forældre, for eksempel træner eller sponsor til en bestemt rytter. Når du udviser kropssproget, der hedder jeg er skuffet, så husk på, at det er en god idé at differentiere det budskab således, at rytteren forstår, at det ikke er rytteren, du er skuffet over, det er ikke hesten, du er skuffet over, du er skuffet med dem og for dem. Og så ved jeg godt en gang imellem, så er der nogle af jer, der faktisk er skuffet over rytteren og hesten, og det kan I sgu ikke være bekendt. Så derfor, prøv lige en gang at være opmærksom på, når vi giver feedback efter et resultat, det skal være, at vi er skuffet for rytteren og med rytteren. Fordi ellers så sker der det, at vi lukker ned for motivationen, vi lukker ned for energien, vi lukker ned til lysten og modet til at gå ud og lave en ny god præstation. Det der sker i rytteren, hvis rytteren oplever, at vi er skuffet over deres indsats og deres resultat, det er, og rytteren som sådan også, det er, at næste gang så vil man ride endnu mere krampagtigt, fordi nu vil hjernen begynde at lede efter at undgå at lave fejl. Når hjernen leder efter at undgå at lave fejl, så laver den dem. Og derfor så handler det om at forstå, at den bedste måde, vi kan supporte vores ryttere på, det er ved at anerkende deres indsats, og så lade dem vide, at vi er skuffet med dem og for dem, hvis det er deres resultat, deres mål ikke er lykkedes. Jeg har en lille historie her fra det stævne, der har været her den forløbende uge, hvor det ovenikøbet er på seniorniveau, fordi det gør jo så ofte gældende for pony og måske junior young rider. Men det er for en seniorklasse, hvor jeg ser en rytter, jeg har i personlig træning, og hun har en god support fra sin familie, som lægger store ressourcer af det her, både tidsmæssigt, økonomisk og energi og alt muligt andet. For det skal simpelthen ikke gøre på det her niveau her. Og hun skal ride 2 heste og får desværre en bum på den ene hest og 2 bumper på den anden hest og går dermed ikke videre til finalen. Det var sådan set det, der var hele målsætningen. Inden da så har hun allerede været bekymret om at leve op til hendes egne forventninger, hendes eget selvbillede, men lige så meget blandt andet hendes fars selvbillede, altså forventning til hende. Fordi hun har ikke tidligere i den her konkurrence gået videre til finalerne på de her unge heste, som det var i det her tilfælde her. Selvom de første foregående år, der har det været på andre heste også. Men der spiller hjernen et lille pus, og se den videoblog, der hedder, at vi lever op til eget selvbillede og andres forventninger, så får du lidt mere mening i det, jeg siger lige nu. Men hun havde allerede en forventning om, at far tænker, det går jo nok ikke, det plejer jo ikke at gå her til det her stævne her. Og dermed var hun lidt bekymret for at lave fejl, fordi det måtte hun jo ikke. Og ganske rigtigt, jeg når desværre ikke lige at se hendes rit, men hun får altså de her bomme her, og jeg ser hendes far, og jeg ser hendes kæreste, ser meget, meget skuffet ud. Jeg når ikke at se hende, jeg ser, hun har ridet væk for at skridt af, og så tager jeg fat i hende og spørger, hvordan gik det? Og så siger jeg altså virkelig et kropssprog, der er meget, meget skuffet, meget, måske ovenikøbet ked af det, og en blanding mellem ked af det og vred eller sur, og i hvert fald skuffet. Og jeg er ikke et sekund i tvivl om, at rytteren har opfattet det her som, at jeg er skuffet over dig, datter. Det samme gør sig gældende for hendes kæreste i øvrigt også. Jeg er skuffet over dig, fordi vi lægger tid og vi lægger penge i det her. Det er altså en voksen rytter, vi snakker om her. Så det var lidt uheldigt, for det bekræftede i virkeligheden rytterens værste frygt.
ikke måske værste, men en af dem der, som bare ikke må ske til det her stævne her. Lidt senere, samme stævne, en anden klasse, en anden rytter. En rytter, der igennem de seneste år har fået rivende succes og bare laver bedre resultater. Og hun ligger rigtig godt til her, skal ride sidste rytter i klassen og kan tillade sig faktisk at lave nogle fejl. Men har en oplevelse af, at der er virkelig store forventninger til hende. Så hun er lige præcis bange for at lave fejl. Og sjovt nok går hun ind og rider en lille smule mere krampagtigt, end hun plejer at gøre, fordi nu skal hun ikke bare koncentrere sig om at gøre det, hun har skulle det lange sidste stykke tid, hvor det bare handler om næste step, og være fokuseret på det, hun skulle gøre, men nu begynder hun lige pludselig at ride for at undgå at lave fejl, i stedet for at ride for at vise, hvad hun kan. Og ganske rigtigt, fejlene kom, og hun blev kun nummer 3 og blev skuffet over at være nummer 3, fordi hun var bange for, hvad andre synes, og hun ikke levede op til deres forventninger. Så der ligger selvfølgelig et stort pres på os. Måden vi håndterer presset er afgørende for, hvor godt vi kan ride. Og så er det meget vigtigt, hvis du sidder og lytter som rytter, at huske på, at pres kommer kun fra én person i hele verden, og det er dig selv. Det kommer igennem det filtre, de briller, du vælger at modtage informationen på, som kommer fra din omverden. Så det er ikke omverdenen, der presser dig. Det er dig, der presser dig selv, fordi du forventer, at de forventer noget af dig. Så husk, det handler ikke om, hvad andre forventer af dig, det handler om, hvad forventer du af dig? Hvad er dine målsætninger? Og er det dine, eller kommer de fra andre? Hvis det er dine målsætninger, fint, så er det det, vi går efter. Og husk så på, presset kommer kun fra dig. Det næste er, hvis du sidder og kigger den her videoblog som for eksempel træner, forældre, sponsor, hestepasser eller hjælper i al almindelighed, så husk på, at når du efter et dårligt resultat forsøger at supporte rytteren ved at vise din omsorg, din support, og måske er skuffet med rytteren og for rytteren, så husk, at det er vigtigt at få sagt, at det er med rytteren og for rytteren, og ikke over rytteren, at du er skuffet. Jeg ved ikke, om den her lille videoblog kan bruges til noget. Jeg synes bare, at der ligger noget vigtig information i det her, fordi jeg ser rigtig mange kæmpe med det. Men giv mig gerne et par kommentarer, del videobloggen med dine venner og bekendte, og lad os høre, hvad I siger til det derude i det danske land. Fortsæt rigtig god sommer. Vi ses til næste videoblog. Hej!